EP200 er et fermenteret sojaprotein til dyrefoder. Det hjælper landmænd med at øge dyrenes sundhed og tilvækst. Denne film opsummerer de vigtigste fordele ved at bruge EP200 til smågrise. EP200 er lavet af sojasko, fermenteret med en blanding af mælkesyrebakterier. Fermenteringsprocessen reducerer antinutrielle faktorer, der hæmmer vækst, producerer 7% mælkesyre og forbedrer samtidig tilgængeligheden af næringsstoffer. Derfor transporteres flere næringsstoffer, såsom aminosyre, energi, vitaminer og mineraler ind i blodbanen, der bidrager til større tilvækst. Sojaprotein har generelt en høj syrebindingskapacitet, også kendt som ABC-værdi. Smågrise kan ikke udskille nok mavesyre til at holde pH under 4 og aktivere proteinfordøjende enzymer. Sammenlignet med andre sojaproteiner hjælper EP200 med at holde pH-værdien nede og dermed bidrage til tidlig udnyttelse af proteiner. Kommercielle forsøg dokumenterer, at EP200 effektivt erstatter andre proteinkilder. Samtidig får du 7% mælkesyre oveni. For mere info, besøg europeanprotein.com.